Hej og velkommen til en video. Vi skal lave nogle muffins her. Æg, sukker, vanillesukker, piskes længe et par minutter, så bliver den sådan der. Nu var jeg mel af bagepulver. Det skal sigtes, ikke med den sigte, men med en fin sigte. Sådan der. Det er for at undgå de klumper, der kommer ned i det bagepulver. Væk med dem. Smeltet smør, mælk, piske. Og så kommer du melet i let ad gangen, til du får sådan en dejlig homogen masse. Sådan der. Nu tager vi lidt af den. Cirka halvdelen kommer over i en skål. Det bliver til en kokos. I med kokosmel, limeskal, citronskal og saften deraf. Derfra hedder det. Ja. Så det datter lige for musik. Nå, fedt. På pladen skal de søde cupcakes stå. Posen kommer i sådan et litermål. Det er meget nemmere. Skålen skal se sådan ud, når du har skrabet den. Brug det hele. Det er vigtigt. Ikke alt det madspild. Cirka 50 gram i. De er heller ikke særlig store, de der. Således er de fyldte op, ja. Og frosne, tøede hindbær. De var frosne, nu de tøede. Og skyllekunst. Bum. Hindbæren har lagt sig i bunden. Gør det noget? Nej, prøv at se, hvor lækker jeg er.